Det må, hvis du er oppe i højre hjørne, så må det være nord-zone 3. Sikkert. Jeg er nødt til lige at finde noget mad. Han er ved at dø af sult. Jeg prøver. Shit, man, jeg er ved at dø. Hvad sker der? Hvad? What? Jeg prøver. Så ser vi. Lolle, level 3. Ej, okay. Ja, det er mig. Nå, det er dig. Ej, Ja, jeg hedder Lolle. Ej, okay, jeg tænkte lige, fuck, der er nogen inde i vores bane. Ej, hvor er du henne? Jeg er lige ved siden af dig. 60 meter fra dig. Fuck, det er godt ramt. Og det er bare et genialt sted, vi starter, Jon. Hvor er du henne? Jeg er lige her. Lol, jeg kan slet ikke se det. Lige bagved dig. Bagved dig. Jeg fik et chok. Jeg kunne slet ikke se det. Og så tænder jeg bare den her fakkel og vender mig om, og så står du der bare, mand. Nå, det er jeg nødt til at gemme optagelsen på. Det har jeg også lige gjort.